Hej. Løbekompagniet har for nylig indgået et samarbejde med noget, der hedder Din Form, som er en online træningsportal, hvor du som privatperson kan komme ind og få designet dit helt personlige træningsprogram. Om så er det til 5 km, 10 km, halvmarathon, maraton, så sidder der nogle rigtig dygtige folk derinde og kan rådgive dig og hjælpe dig med at få designet dit personlige program. Der er blandt andet indlagt en sms-søge, som jeg synes er rigtig smart, hvor du hver eneste dag får en sms med, hvad dit daglige træningspas består af, således du hele tiden bliver holdt til ilden. Men prøv at gå ind på den her side, hvis du kunne tænke dig at få designet dit personlige træningsprogram. Siden hedder www.din-form.dk/Loebekompagniet. Hvis du går ind på den her side, så får du oven i købet 5% rabat på dit træningsprogram. Så prøv at kigge forbi siden og se, hvad de kan tilbyde. Så får du helt sikkert et personligt program, som er helt designet til lige præcis dit mål. Ja, vi ses. Hej.